kæmpe vildkamp dernede. Derfor først som dommer, der har vi fra Odense, mine damer og herrer, Christian Lindskjold! Og den tunge dreng, mine damer og herrer, er også fra Odense. Han hedder Kimborg. Og fra det mørke, dybe, sindssyge Fyn, også Odense, der har vi den onde, ja, han spiser faktisk børn. Den onde raptor! Han spiser skur! I er klar til kamp? Ring med børn. Kampen er i gang. Jeg er træt af. Jeg vil mere med mine ting først. Jeg skal håbe, at jeg står derude. Jeg er skidt, hvor jeg er. Det er godt, Mahmoud. Så du kan det gå, men nu kan I se, hvad der kan ske. Nej! Jeg vil lige tage sammen igen. Ind i ringen igen, Kimborg. Yes! Kom med Kimborg. Hvad siger du, hvordan så giver op? Giver op? Han giver ikke op. Jeg kan nu. Okay. Holy shit! Holy shit! Kamp, Kimborg! Hvad? Han spiser børn. Gå lige i laveringen. Så er det ikke. Hvor er det røde stående her? Nej, vi har stole at sidde på et udkæmmål. Ja, men jeg kan se, om der står det nu. Nå, okay, det er det. Så. Du skal lige slå den op for jer. Det er til publikum, jo. Okay. Jeg lægger det her, så vi kommer hen til senere. Okay. Jeg vil gerne have en, hvis det er. Ja, du får senere. Den står perfekt her, her jo. Kimborg, du skal tage bare. Det er godt, det der, Kimborg. Nu må du lige tage den der. Jeg fik skulderen op. Der var kun to. Roll up ball! Roll up ball! Kimborg, du skal ind i ringen igen. Kimborg, kom nu ind i ringen.
Det er hen. Ind i ringen igen. Ind i ringen igen. Tag ham ud, godt. Hvis du ikke er inde i at tage til 10, Gimborg, så du tager ud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Du skal ind igen. 8, 9, 10. Er det noget ind? Er det noget ind? Dommer Gimborg. Smad ham. Der, kom op. Kom også hårdt ned. Åh nej! Nej! Roll up, ball. Du skal tælle hurtigere, dommer. Der var kun to. Body slam. Du kan ikke komme. En, To. Han nåede for skulderen op. Han nåede for skulderen op. Han nåede for skulderen op. Så er du ude med ham.